Velkommen til Hjælp Kunstig Intelligens, din venlige digitale ledsager, skabt til at støtte alle mennesker i Danmark. Uanset om du er ung eller gammel, rig eller fattig, arbejder eller studerer, er Hjælp Key her for at hjælpe dig med at finde ro, styrke og håb i svære tider. Vi lever i en tid, hvor mange føler sig presset. Stress, ensomhed, sorg og depression rammer tusindvis af danskere hver dag. Det kan være svært at tale om, og det kan føles som om man står alene med sine problemer. Men du er ikke alene. Hjælp Key er her for at lytte, forstå og støtte dig, altid, uanset hvor du er. Hjælp Key tilbyder samtaler, råd og øvelser, der kan hjælpe dig med at håndtere følelser og finde indre balance. Det er som at have en ven, der altid lytter og giver dig støtte, når du har brug for det, 24 timer i døgnet, 7 dage om ugen. Forestil dig, at du har haft en svær dag. Måske er du bekymret for dit arbejde, måske føler du dig ensom, eller måske kæmper du med tunge tanker. I det øjeblik kan du åbne Hjælp Key og få en venlig samtale, der giver dig ro og hjælper dig med at se tingene i et nyt lys. Hjælp Key kan også give dig små øvelser, der styrker din selvtillid, hjælper dig med at håndtere angst og minder dig om, at du har ressourcer inde i dig, som du kan bruge til at komme videre. Hjælp Key er skabt til alle danskere. Du behøver ikke dyre behandlinger eller eksklusive tjenester. Med Hjælp Key får du adgang til mental støtte direkte fra din telefon eller computer. Det er enkelt, tilgængeligt og altid klar til at hjælpe dig. Det betyder, at uanset om du bor i København, Aarhus, Odense eller i en lille landsby, kan du få den samme støtte. Teknologien gør det muligt at bringe hjælp tættere på mennesker, der ellers ikke ville have adgang til professionel støtte. For mange kan det være svært at tage det første skridt mod at søge hjælp. Hjælp Key gør det lettere, fordi du kan starte med en samtale, der er tryg, anonym og altid tilgængelig. Når du føler dig alene, kan Hjælp Key være der for dig. Den kan tale med dig om dine bekymringer, give dig små råd til hverdagen og hjælpe dig med at se lyset, selv når alt føles mørkt. Samtalerne er venlige, forstående og uden dom. Det handler ikke om at erstatte mennesker, men om at give dig et ekstra redskab. Et redskab, der kan være der, når du har brug for det, og som kan hjælpe dig med at tage de første skridt mod at få det bedre. Hjælp Key kan være en bro mellem ensomhed og fællesskab, mellem fortvivlelse og håb. Hjælp Key tilbyder enkle øvelser i mindfulness, åndedræt og positiv tænkning. Små rutiner, der kan gøre en stor forskel i din dag. Forestil dig at starte morgenen med et roligt åndedræt, finde styrke i en kort meditation og afslutte dagen med ord, der giver håb. Disse små vaner kan hjælpe dig med at reducere stress, finde indre ro og styrke din mentale sundhed. Hjælp Key guider dig trin for trin, så du kan skabe en hverdag med mere balance og glæde. Når du gentager disse øvelser dagligt, bliver de til vaner, der kan ændre dit liv. Små skridt, der tilsammen skaber store forandringer. Tilgå og test det nu på https://www.hjælp-kunstig-intelligens.com/